her uden for skolens område, siden at der bare ligger smøger der, eller hvad? Det tror jeg, ja. Puh, her, Mathias, du ryger. You filthy man! Det er virkelig, det er lærerlommen. The teacher pocket. Coffee and a newspaper. Hvad er chancen for, at du får fnat herinde, Mathias? 1 ud af 100. Jeg ved ikke engang, hvad fanden det er. Du har det, ja. Du ligger nede. Ja. Jeg tror, jeg har fået fnat nu. Brasil. Det er et awesome kort der. Men det er godt nok, det er stuer, men inaccurate, like a motherfucker. Jeg vil rigtig gerne have sådan lidt. Nå, team Dalvlog family. Vi har haft en 12 timers dag nu. Nej, det er ikke helt. Sådan en lille 12 timers vagt der. Slut af med, det blæser. Slut af med sådan et godt forældremøde her på en 3 timer. Ja, der er ikke så meget andet at sige. Det er bare... Og så selv nogle af vores lærere, der bare kommer over. Oh my god, it's the most boring thing in the world. Jeg har egentlig sagt, at det er den værste dag i hele året. Gud. Det her, Mathias, det er sådan en af de der vlogs, der starter først om aftenen for mig, fordi vi har været i skole hele dagen. Det er så spændende. Nej, der sker ikke skide meget. Ja, det havde været totalt cool. Der kunne være mange sjove ting, der kunne komme med. Ja, det kunne der. Men jeg forestiller mig også bare, altså du ved, the lawsuit, altså bare blive nugget. Der er mange sorte bjælker, du skal sætte ind over. Ja, der er lidt rimelig meget sådan post-processing der. Og Team Dalvlog, jeg er kommet ud af bussen på vej hjem. Skal lige op og have pakket min taske og min kameraudstyr, så er hjem til Varde. Og Team, jeg er lige kommet hjem nu, og jeg kan se, at Nina, hun har allerede pakket noget af min taske her. Vi skal have sengetøj, og hun har også... Ej, prøv at se her, var. Var, Team. Hun har simpelthen bare pakket alt mit shit, så jeg kan bare... I can throw it in here. Oh yeah. Ej, okay, det er også meget det her med. Og så tager jeg mit nye glidecam / steadycam, hvad fanden ellers kalder det, og noget andet gear med. Se om jeg kan komme ud, hvis vejret ikke er alt for dårligt, så vil jeg ud og practice med den her motherfucker. Men Nina, hun hygger sig, laver mad til mig og sådan noget, så er jeg ud og practice og blive bedre og so good. Ellers så håber jeg, I har haft en fremragende dag, og som jeg sagde også tidligere, de her dage, hvor... De her dage, hvor jeg er sådan afsted sådan en hel dag på skolen, det vil jo ikke kunne fungere, hvis I forestiller jer, at man blev færdiguddannet lærer, og man skulle ud på en arbejdsplads. Så det eneste footage, jeg vil have for sådan en dag af, det vil være, når jeg kommer hjem, når jeg skulle stå og lave aftensmad. Eller whatever, ikke? Så man skal fandme nyde sådan noget, at man kan lave sådan nogle projekter her. Man kan selvfølgelig også lave det, når man... er færdiguddannet og sådan nogle ting, men det er begrænset, hvad man kan få med. Fordi i løbet af dagen kan man jo ikke rigtig, på grund af, at der er jo virkelig stramme regler omkring at vlog eller tage billeder eller whatever på skoler. Man skal have underskrifter fra alle, og der er rigtig, rigtig meget shit, som man skal holde nallerne langt fra. Ja, jeg ved ikke, hvor jeg vil hen med det andet end, jeg vil springe ned til bussen nu, eller toget hedder det, og så simpelthen komme afsted. Hjem til Varde, og så afsted til Henne, hvor vi skal i sommerhus. Det er da rart, at mens man sidder og venter på, at man skal ned til toget her, det er først 20:10, jeg skal ned til toget, det bliver... Hold nu kæft, det bliver sent i aften, og jeg skal edit vlog, det bliver nok først ude i Henne, jeg skal gøre det. But anyways, hvad hedder det, jeg sidder og ser X-Games Aspen, det er det fedeste. Desværre er det ikke Snibolden og en eller anden bro, der sidder og kommenterer det, men det er tre andre dudes, og det er excellent. Excellent, jeg vil helt klart råde jer til at tjekke ind i løbet af weekenden på DR3 og tjekke det ud, fordi det er bare, altså, de der bros på de der rammer der. Jeg mærkede lige rundt på min jakke, og så kunne jeg bare mærke, fuck, jeg glemte min telefon, det der min togbillet er på. Så mærker jeg lige nede i min bukselomme. Der var den. Anders, chill the fuck out. Jeg ved ikke, hvor mange der er klar over det, men
For ikke så længe siden, der boede der en sindssygt dygtig hiphop-artist her fra Danmark af. En, der hedder Louis Mashup, eller Mashup, eller sådan noget. Han var med i et band. Han er med i et band, der hedder Point Blank. Jeg kan lige prøve at sætte et link her, indtil I kan se det, fordi de er for sindssyge. Hold kæft, mand. Jeg har taget jer på den her tur mange gange efterhånden. Sidste års tid, on the vlog. Maybe it's the last. Oscar season, det er jo lige snart, det er jo lige om lidt, basically. Om en lille måneds tid, der er der 3. marts, tror jeg det er, der er Oscars. Fucking af, alt det her skidt. Der er Oscars, Daniel og mig og nogle af de andre bros, der vi skal sidde og se hele natten og følge med og alle sådan nogle ting. Hvad for nogle film, som der er kommet her i 2013 og starten af 2014, synes I bare har været den mest fantastiske film? Skriv det med i kommentarfeltet til i morgen, og så finder vi en hel masse nice gode film. Det kan være, nogen vi kan se. Nogen, der har røget forbi vores næse. Skriv gerne flere, hvis I kan. Jeg rammer Bramming her lige om lidt, og så håber jeg, at Dr. Eatshit, han står der og venter på mig. Det er et stykke tid, siden jeg har set den gode dreng der, så det bliver fantastisk. Og vi lander i Bramming nu, skal vi ud og se Dr. Eatshit. Det er creepy herude i det henne. Aldrig var. Jeg ved ikke lige, hvordan man kommer ind der, om man skulle ind. Nå, er det det der? Shit. Ja, det er de her lejligheder, der kommer her. Altså, hvis det er på den parkeringsplads, skal jeg ind derovre. Bære, bære, ja. Jeg er altid træt. Bære, ja. Nå. Du er beskidt i fingeren. Det har jeg. Ja, for nu. Skal du holde dig? Det var bare den reaktion, jeg mente. Jeg var der rigtig så. Så har I beskidt, så jeg har det mest renhed hele verden. Prøv at dufte, prøv at dufte, prøv at dufte, prøv at dufte. Team, tak fordi I ser med hans vlog i dag. Hvad siger I til, at vi laver sådan en smoothie challenge? Hvad, Nina? Ja? Smoothie challenge. That's what we're gonna do. In your face. In your face. Nå, team, tak fordi I ser med. Vi ses i morgen. Jeg gider altså ikke drikke smoothie med løbsteg. Det kommer du til.